Velkommen til Love Fitness 26 minutter. Den er bygget op sådan, at vi laver en burpee type. Så laver vi en ship high knees. Og så laver vi en ab træning core mere end ab, men stadigvæk selvfølgelig begge dele. Og den er bygget op sådan, at det er 40 sekunder, hvor vi laver burpees. Så er det 40 sekunder, hvor vi shipper. Og så er det 50 sekunder, hvor vi laver en maveøvelse. Og det skifter imellem det 12 runder med de 3, 40, 40, 50, 12 omgange, så der er 12 forskellige burpees, 12 omgange chip, og så er der 12 forskellige maveøvelser. Der kan være nogle af maveøvelserne, hvor vi gentager til højre eller til venstre. Men vi starter med at chippe, og den første er en dobbelt squat burpee, når vi når så langt. Jeg håber, I er friske. Og jeg håber ikke, at min video, at mit batteri det dør, men jeg synes, det så ud som om, at der er masser af batteri på, så vi satser. Vi starter. Stop. Vi skruer lige op her. Og vi starter lige på hårdt. Bum, kør. Shippe. Det kan lige en lampe med der. Og I kan jo shippe med samlet ben. I kan også shippe med benene skifte. Jeg kan godt lide at lave high knees. Så det gør jeg nok. Sådan umiddelbart. Sådan. Burpee. Double squat jump. Og I kan selv om I vil køre med burpee, eller hvad hedder det, med armbøjning. Der er nogle enkelte af dem, der bliver det uden armbøjning. Men ellers så vil jeg prøve, at de fleste er med armbøjning. Og man kan vælge, om man vil bare stå her, eller om man lige vil dyppe knæene op. Det er 50 sekunders maveøvelse, og der er ingen pauser, som I nok kommer ind ud her. Så efter den her, så skal vi i gang med at shippe igen. Burpee jump tuck. Frem her. Klap knæene. Ned her.
Løfter og ned. Løfter og ned. Op igen. Kippe. Tempo på. Tempo, tempo. Burpees. Så vi hopper op, kommer ned, 1, 2, 3, 4, 5, hopper op, modsat ben først ind, fødderne. Skip igen. Høj. Undskyld. Skip, skip. Så nu får vi hoppe op, så I får noget højde på. Side plank. Reach. Sekunder.
en stol i den næste. Til at steppe op på. Var det ikke også noget med, at jeg skulle have tippet først? Tror jeg.
Jeg skruer på chippet, men det gør jeg så bare nu. Efter maveøvelse, der chipper med. Upsi. Yes. Kommer I ned her. Planke. Så tager I benet, krydser ind. Og modsat. Krydser ind. Rep time. Og bagefter one leg burpee. Tabletop heel press. Så det ene ben bliver i gulvet, mens I presser hoften opad. Andet ben løftet. Og så tager I det lige ned og dypper. Tabletop til den anden side. Woo!
lige nok. Godt. Så er det one arm push-up. Hvis den bliver for hård, så laver I bare almindelig push-up. Så I kommer ned her. Ind. Så kører I lidt over til den ene side. Hvor den anden arm ikke bruger. Så er det den anden side. Bred arm. Anden side med benet. Selvfølgelig. Kom så. Sidste omgang. Shift. Ah!
sidste. Kommer ned her. Planke. Ned. Ned. Op. Op. Modsat. Ned. Ned. Op. Op. Der var der også en grund til, at jeg havde udskudt den her. For den er godt nok en tavle i en af slagsen. Nå, men burpee, ship, skulle jeg til at sige. Skips fusion med lidt twinkle, med lidt abs, core. Jeg tror ikke, der er en muskel i min krop, der ikke er blevet rørt, så det er bare dejligt. Men jeg håber, du synes, det var sjovt at være med. Og jamen, vi ses igen næste gang til endnu en hård træning. Jeg garanterer, det bliver ikke en let en. Hej.